Hej og velkommen til den her lille introduktion om, hvordan du kommer ind på eEconomics. Du starter simpelthen på herningsholm.dk, scroller ned i bunden, og der finder du så linket til It's Learning, hvor du logger på. Log på, som du plejer med dit Uni-login. Og i det her tilfælde der er jeg logget ind på It's Learning i forvejen, så det går rimelig stærkt. Du går op under fag og finder det fag, som du nu er i gang med, og er du i Flex, så hedder det nok EUD, Flex HGI-kast. Så den vælger du at klikke på. Du er nu der, hvor du plejer at være, her hvor du afleverer dine opgaver, hvor du finder dine materialer osv. Her går du så ned under opgaver til kapitel 17. Det er kapitel 17, hvor vi bruger eEconomics. Der ligger en mappe, der hedder eEconomics, som jeg markerer her. Klikker på den, og der er også et link til eEconomics. Og det henter du simpelthen det link her. I det her tilfælde er det en Word-fil. Og når det er et Word-fil, så går du simpelthen ned og holder Ctrl-tasten nede. Og så kan du se, at du kan også med at klikke på den her. Så det gør du. Og din browser starter op, og den ser sådan her ud. Til elever på Herningsholm Erhvervsskolen. Det må være nogenlunde rigtigt i hvert fald. Du går ned og vælger regnskab, og regnskab i det her tilfælde, det skal være det, der hedder en service og en handelsvirksomhed. Du skriver din virksomheds navn. Det bestemmer du selv, hvad det skal være. Du skriver dit eget navn, og du skriver en e-mailadresse. Den her e-mailadresse skal være en valid e-mailadresse, det vil sige en rigtig e-mailadresse. Det der sker, når vi senere klikker på opret i eEconomics aftale, det er, at der bliver sendt en e-mail til dig med et password og så videre til som du skal bruge til at komme videre. Så i første omgang, skriv de her 3 ting, opret din eEconomics aftale, og så venter vi simpelthen på, at der kommer en e-mail fra de her eEconomics. Der kan gå op til 3-5 minutter, før den her e-mail kommer, så opret den aftalen, og så ses vi lige om lidt, når du går i gang med at se film nummer 2, som handler om, hvordan du rent faktisk kommer i gang med at bruge eEconomics.